det, vi spiller, eller hvad? Ja, White Star Dreamer her. Er I klar? Når man hører et, ja, let's go. Oh yeah. What up? It's White Star her igen. Som I kan høre, så har vi gang nogle venner her på Skype. Det er Fluffy, Sebastian, Gandalf Unicorn, Emma-drengen. Ja, vi har dem alle sammen med her. Så jeg gør lige hurtigt en. Jeg skal se her. Hvis lige fører for at se mine skins, dem kan I se senere. Jeg ved, om jeg kan gøre det her egentlig. Okay. Jeg skal bare lige hurtigt en deathmatch, bare lige hurtigt ind. Min Twitch-kode. Bare lige spille et eller andet. Ja, så vi er live nu. Hvis det er forkert, så kan jeg huske. Jeg har unmuted mig selv på Skype. 3, 2, 1, go. Ja, tak. Følg. Jeg skal lige prøve at se. Jeg er tilbage. Okay, så. Dreng, jeg har en hyperbeast i min inventory om 2 dage. Hvorfor først om 2 dage? Jeg har en hyperbeast om 2 dage. Ved at jeg kunne huske min kode, og så skulle jeg have den sendt. Hvorfor køber du ikke noget andet end en Hyperbeast? Fordi jeg synes, den er fed. Fuck. Fuck, du er sød af. Lige måde af mig. Det er mig. Åh. Fuck, jeg kommer ind nu. Jeg tror, du bliver nødt til at mute streamen, ellers så bliver det spændende for dig selv. Skal jeg lige gå ind og subscribe til dig? Det har jeg jeg gjort. taknemmelig for. Fluffy. Skal jeg bare invite dig, hvad der er i, eller? Fluffy, det er det bedste på. Jeg vil mig. Ja, jeg skal lige hurtigt logge ind. Den vejer der bare. Det er jo ordentligt 500, kan jeg godt lige sige dig. Jeg inviter bare. Inviter du? Ja. Okay, det er fint. Wow, jeg kan høre din stream. Ja, jeg gør. Hvorfor slukker I den ikke? Ja, det gør jeg også. Jeg bliver bare sådan Åh, jeg smed lige min mobil på gulvet, wow. Jeg har inviteret dig og Emma i hvert fald. Åh, jeg er så dygtig. En map med lige igen. Igen? Jeg kommer til at lægge den ned. Ej, det her, det kører bare. Sådan der er inde. Det kører på fuld og smadret. Jeg har sendt invite dig selv. Jeg fandme ikke huske min kode til det her pis. Det er da lidt. Jeg skal se hvordan. Okay, ved du hvad, fuck det, connect with Facebook. Ja, det er fint. Lige meget. Jeg kan se, der er 4 inde og kigge lige nu. Ej, nu stopper du. Nu holder du, Tony, nu holder du. Det siger, der er en random ind og kigge, eller hvad? Hey, skal ens kode være med stort egentlig? Nej, det behøver den ikke. Eller Mathias, du er Silver 9. Man kommer aldrig ud af Silver. Silver 9, hvad snakker du om? Man kommer aldrig ud af Silver. Emma, jeg er gold 4. Ja. Silver 9. Hvad fuck? Dude, man kommer aldrig ud af Silver. Det er ikke silver, det er gold. Ja. Hvad sker der for nu, der er 5 inde og kigge? Det ved jeg ikke. Okay. Jeg kigger som en af dem. Det gør jeg. Jeg har du min nede. Nej, Kan jeg lige gå ind igen og se? Spuder, man. og så spruder, mand. Det her, det giver mig da bare lang højre. Ja, det er min svenske klan. Step, kom nu hen for fanden. Spruder, man, simpelthen. Ja, Spudderman. Jeg skal lige ind og subscribe til Fluffy. kan du ikke gøre det bagefter? Nej, for jeg kan fucking ikke huske min kode, nu bliver jeg gal. Nu skal det virke, det her Han lort. bliver gal, simpelthen. Han bliver gal. Jeg bliver gal uden at være liderlig. Okay, ved du hvad, jeg glemte det, jeg kan ikke huske Jeg koden. skriver lige til alle mine fans. Emma skal hey. Sådan hashtag Sebastian bliver gal uden at være liderlig. eller du skal bare lave fuck mange giveaways. Hvorfor? Jeg har... Dem, der ser mere, og jeg laver en giveaway i aften på 3 cases. Wow, syg giveaway alligevel. Ja. Fuck man, jeg vil ønske, jeg gad... nej, ved du hvad, jeg vil faktisk ikke ønske, jeg vandt. Nå, skal vi komme i gang? Nej. Ja. Jamen, vi venter på step. Jeg er inde, din kont. Kom nu, let's go. Spil.
Let's go! Let's Ja, go! det er fint. Jeg er ligeglad. Bare vi ikke spiller new. Ja, er det fint nok? Det er fint. Hvad nu, hvis vi andre ikke er ligeglade med Thijs? Det er vi. Okay, det er vi. Bare start. Så vi starter. Emma har lige været ligeglad. Ja. Nu skal jeg lige lukke klikkerhives ned. Ja, så får du bare monster meget lag. Nej, ja, fordi det er ligesom cookie clicker, det giver fucking meget lag. Hey, hvad? Det er faktisk Strip. Hvad sker der for det? Det Da jeg lagde sådan noget i går, jeg fandt ud af hvorfor. Jeg har ikke sat lader til. Wow, Emma. Wow, Emma. Oh my god. Hey, hvad hedder det nu? Emma? Ja. Hvorfor var du ikke mere inde, end du var? Hvornår? I kamp? Nå, jeg var inde helt første halvleg. Ja, hvorfor var du ikke også inde i anden halvleg? Og så kan jeg tro på begge game. Ja, det er fucking tyk. Ja. Okay, det her, det magter jeg ikke. Der er simpelthen for meget lag lige nu. Ja, det er fordi du streamer. Nej, men det gør det ikke, før det er fordi, jeg har så mange lorte, så... Det er sgu da også bare dumt. Jeg Oh my god, jeg har en Desert Eagle motor. Fucker. Au. Jeg lå lige der med at slå den med magnet til det på. Sådan der. Jeg kaster en granat. Au. Jeg skal have mere Deagle. Jeg kom til at yes. Sådan der, så er det fint. Bots OP. Jeg fik lige dobbeltkill. Bare ved at stå og hoppe, jeg havde kun 10 HP. Jeg flasher som sådan en, jeg er helt sikkert derfor. Ja, fucking god med Thijs. Ja. Jeg kan fedt. Du camper simpelthen bare midt. Emma style. Nej, jeg er nødt til fuck off. Så ved man også, man er hardcore, når man fuck off. Ja. Så det er en dansk stream, du har lavet, så vi skal ikke så snakke engelsk. Oh, you are so hardcore when you has the name fuck off. When you have the name fuck off. Hardcore. Jeg fik ham der. Nej. Han lærer det. Mathias fik kill. Oh my god. Nej, nu har vi tabt. Ej, så Lol, der er en af af dem. hedder det. Ja, men- Og der er en, der har en static red line. Og hvad med Undskyld. det? Og det er min tæs, der har. Jeg må ikke få last kill. Det fik jeg. Lort. Det gjorde fuck off. Tæt på. Oh my god, han er hardcore. Ja. Med taser. Skal vi... Nej, han er for skal hård. jeg booste alt her med midt, eller hvad? Nej, er du dum? Bare boost mig midt. Let's go A. Er der ikke en, der kan booste mig midt? Jo, jeg skal nok gøre det. Nå, så gør jeg Jeg skal nok gøre det. Hvor er du henne, Fluffy? Lige der, hvor jeg skal være. Ja, er du klar? Klar? Hey! Kom nu, Sepp. No derp in Andreas' stream. No. That's not working out, though. For den russer ham. Fucking dårligt tidspunkt, der skal lade på. De kommer fra kart. Jeg glæder. Nice. Og highway. Jeg planter. Highway to hell. Nice. Fuck like bitch. Kend din plads. Hvor er det? Kamera lort. Main. Han er main. Mener han den, eller hvad? Ja, helt vildt. Oh my god. Ej, Fuck men off, lad han være. nakkede Det gør jeg også. Hvad Væk ham. Det er fandme frækt, det der. Wee. Men det her kamera, det kan jeg da bare... So grindy. Sjovt. Hvad havde du, når du dør ikke, Fluffy? Nej. Ups. Det gør du hele tiden. Derfor jeg ikke fatter, hvorfor giver du live stream, når du hele tiden dør? Det er fordi, så han kan streame hans OP teammates. Ja, altså Emma. Ja, du mener Mathias? Der er ikke nogen, der har prøvet med Klarinet Mathias. Klarinet Og bare lige til stream, Mathias. hvis I ikke forstår det, så er det fordi, at han stikker Klarinet op i sin røv hele tiden. Nej, det er fordi, jeg spiller Klarinet, men okay. Det havde jeg også sagt. Der kommer et flash fra dog af. Åh nej, flash! Åh nej! Åh nej! Team flash! Åh nej, hvem planter bomben? Plant bomben! Det gør jeg. Det kan fandme ikke gå for hurtigt. Ja, flere points. Kom main. Ej, kom nu main! Jeg fik ham.
Du fik Og hvad med Taze? sejl. Jamen Taze, du brugte jo også klarinet der. Nej, jeg brugte en UMP. Det lader til, at de havde stacket B. Eller rushet. Det var i hvert fald dumt, hvad end de gjorde. Skal vi ikke Sådan er det. en gang? Måske burde de bare holde op med at dø. Vi kommer Ja, bare også. til B nu for at trolle den. Vi kunne også godt bare gå Q. Lad os bare blive spawn. Ja, lad os blive spawn, hvem på de rusher. Ja, det tror jeg ikke, de gør. Jo, de skal bare være lige så dårlige som dem, vi spillede mod sidst. Ja, hold kæft, mand. Fik man Taze kills i den bane? Jeg har mange kills. Så var de fandme lort. Der er en vent. Nej, Nade ham. Jeg har ingen nade, jeg har kun flash. Det har jeg. Jeg er meget fast på. give that man a cookie. Han er derom, han er derom. Nej, der. Jeg har smukket det der flyvende. Vand. Godt. Okay, der er to derinde. Der han kommer frem, når han piker. Bare, jeg ved godt, det er sådan noget, der er meget logisk. Du skal lade være Wow. med at dø. Undskyld, Sepp. Ej, seriøst, drenge. Russeren, han er bedre end os. Ja, jamen, det skal jo ske en gang i år. Russian og bit. Vi kan ikke få, at han har plantet bomben en milliard gange. Det har han heller ikke. Det er mig, der har det. Jo, nemlig det er derfor, det er fucking ondt, for han får ekstra points, bare fordi han er russer. Det er fordi, han skal have noget til at hjælpe ham med at ranke op. Han er garanteret sådan en rank 3 eller en guld 3. Eller også er han bare sådan en guld 1. Ja, så er han AK. Det kan også være, at han er på Emma-niveau, de to. Nej, det kan være, han er over. Ja, det har jeg slet ikke overvejet. Han er sikkert... Det kan være, at han er Global Elite Smurf. Ej! Den vej tager vi sgu ikke så. Der døde russeren. Back off! Åh shit, de kommer midt. Der kommer ikke gennem vand, De kommer igennem midt, ja. Ja, lige præcis. Det er det. Jeg tager hele vejen under ham. Jeg er med en. Der er ingen på A skynder. Med kniv. Det kan ikke gå for langsomt. Jeg går over til Kar. Jeg planter. Jeg har Kar. Ja. De kommer fra Kar alle sammen. Okay, jeg er på vej. Jeg kommer fra mig indad. Der er en i midt. Åh, 2 Kar. Jeg skal Lad den være med at rush dem, please. Ubi. Nå, han er P. Okay, det vidste jeg ikke. Nej. Det gjorde du vel ikke? Nej. Det skal man jo sige. Kan vi ikke, hvorfor var der ikke nogen, der købte en AVP? Det var fordi Mathias ikke havde råd. Det havde jeg da. Det er dig, der er AVP i. Det ved jeg godt. Jeg har pengene nu. Så Det har jeg også. Prøv lige at vente, hold øje med ham der russeren, han ikke køber AVP. Kunne han godt finde på. Det gør han ikke. Jeg har allerede købt den. For han køber selvfølgelig russervåben. Ikke. Har han ligesom noget valg? Putin, Putin havde sagt, der sådan, hvis man skal spille CSGO, så skal man købe A-køb eneste runde. Tror du, han er... Når man er på CT. Det er fucking ligegyldigt. Så må du Han har lavet en undtagelse, så skal du samle den op. spus nu, Mathias. Nej, det kunne du bare sige. Nice. Fucking idioter. Jeg bønner dem midt. Shit, det var lag det der. Nej, der er en orb dernede. Ja, jeg kan ikke gøre en skid, jeg lægger helvede. Skal jeg gå, eller hvad så? Der er en. Han piker. Ja, hvorfra? Mathias, der er stadig en på side. Der er en midt. Jamen, det Jeg kan ikke ramme oh my for god. lag, mand. Hold nu kæft. Side. Emma, hvad skete der med dig? Shh, please. Du er ikke på midt, jo. Hvor er du heldig. Ja, nu kigger han nok derovre med. Okay. Der sidder en deroppe. Okay, jeg slutter det her stream. Det lagger simpelthen for meget. Okay. Lagger du, når det er, du har stream? Nå, men der er et eller andet, der gør, at jeg lagger. Jeg Tror jeg bare, det var... noget ned af alle mine 100 programmer, jeg har åbnet. Drenge, vi er nødt til at lade være med at dø. Jeg ved godt, det virker måske logisk, men det lader det ikke til. Så sig det lige for en gang skyld. Ja, det er klar. Jeg er For ikke at dø. Ja. Jeg har fucking ingenting, mand. Og Det var dumt, det jeg gjorde her, men fuck it. skal jeg booste dig?
Ja, op. Du har bomben, måske burde du lige kaste den. Ja. Så, jeg sidder bare lige og venter og ser, om der kommer. Åh, for fanden. Bare gå B. Gå B. Emre, han sagde jo lige præcis det der med, at vi Burde vi ikke gå af nu? Nej, nej. Jeg kaster en flash. Den der kommer en med. Gående lige pludselig. Hvad fanden, der var en på side? Vi skulle så meget have gået af. Det kan du sagtens sige bagefter. De er Sky, tror jeg. Nej, der er en på side, eller to. Jeg tror sgu, der er to på side. Men tjek lige alligevel. Jeg kan høre nogle gode deroppe. Nej, side. Jeg kan ikke se nogen. Der er en side. Der er en side, ja. Jeg så ham også. En sky. Jeg holder Sky. Det gjorde jeg så ikke lige så godt der. Woo! Side, ja, nice. Super. For satan, jeg har bomben. Det er noget, du ikke. Jeg elsker pop flashes. Det er fucking dejligt. Pop flashes. Jeg ved du ikke, hvad det er. Det lyder Nej. bare sjovt. Pop flashes. Det er pop flashes. Pop that booty flash. Mathias. Gør det med din klarinet. Okay, du kan også bare smoke efter mig, Emma. Jamen 2 smokes, det er jo altid så holdet de dobbelt så længe. Det er jo fucking silver strats. Det er der faktisk mange, der bruger også i højere rang. Jamen, ikke på samme tid. Okay. Nej, ikke Nej. nej. Det er noget lort. Jeg skal vente til den ene næsten er gået ud. Jeg har fået AVP'en. Der er en high. Vi burde... Jeg forstår ikke, vi burde måske... Der kommer en bagfra. En bagfra. Der kommer en bagfra. Der kommer en bagfra, Mathias. Ikke i vent. Der er også en. Jeg sagde det. Kom nu, plant kom nu med det plant. Jeg har godt smukket Sky. Der er en. Ja, undskyld. Der ligger en AVP. Der er en event, der er en event. Der ligger en AVP midt til, når I er færdige. Det er Okay. sidste event. Han kommer nok. Det var fluffy. Han er ikke deroppe med mig. Mathias, bare gå nedad over mod AVP'en, bare lige så roligt, for han kan godt finde på at komme bagfra. Okay, han er der. Ja, han har taget AVP'en, han har taget AVP'en! Lad nu være med at rush ham. Camp ham. Det er jer, der har, det er jer, der har plantet. Ja, det var... Emre, lad være. Bare camp. Camp him. Fuck dig. Løb. Er ikke den vej, for helvede. Ja, fordi nu dør du. Face bump. Wow, du er heldig. Du er tæt på. Jeg havde taget den anden vej, bare fordi jeg ikke kunne få AVP'en også. Mathias, skal der... Mathias. Hvem booster mig midt? Det gør jeg bare. Det er jeg meget glad for. Hvad går vi den her gang? Nej. Vi har fået 5 runder, det lyder, det går meget godt. Ja, når den CT så er det map, ja. Han var russeren der, han er faktisk ikke så dårlig. Nej, måske hacker han aldrig. Der er en midt. Oh my god, han rusher mig, og der var en eller anden, der stod på mig. Ja, det var ikke mig. Det var fordi, jeg skulle koncentrere mig. Okay, de står der. Okay. Bare rush ham her, jeg har ramt ham. Ja, I skal være lidt hurtigere til at booste, så der er nogen, der kan gå med mig. Ja. Van. Kom nu ud. Jeg skulle bare lige være sikker på, at der ikke var nogen. Wow. Tjek altid om bag. Man skal altid være sikker på, at der ikke er nogen på side, man planter. Ej, I kan godt plante nu. Streamer du stadigvæk? Ja. Så tag det igen. Ingen den der klammer bedst. Nej, det er... Meister Har vi med Fluffy. det her med. Er der en, der kan booste mig hurtigt? Det kan... Seb, du forrest. Ja, det tager altså ikke så lang tid at booste. Nej, jo, for jeg kunne ikke hoppe op på ham. Det var derfor. Du bare... Jeg tager ham, der forrest. Så ved I, A, der er nok en der rush.
Jeg smukker mere. And der igen. Ja. Fucking dum han er. Jeg gør det 2 gange. Ja. En onside. Der var en vent. Ej, husk at tjekke dem. Jeg holder med. Ja. Jeg skal nok holde kar. Så plant. Så bare hold main en eller anden for mig. Der kommer en midt. Jeg tager midt nu. Ja, jeg kommer ned og hjælper. Hvorfor kan jeg... tak så. Jeg kan simpelthen ikke ramme lige nu. Booster du igen, Sepp? Ja. Jeg er der. Ej, han gør det ikke 2 gange. Okay. Var han derom? Shit. Ja, han er der om bagved. Fuck, jeg blev strækket. Der er en AVP A, lad os tage den anden vej. Ja, jeg holder midt. Der er en midt. Han er nede. Okay. Jeg løber og vent. Er det stille og roligt? Ja, vi har tid nok. Har stadig midt. Så som jeg er. Okay, dæk mig. Oh my god, fucking famous, bro. Der kommer 2. En sky. En sky. Det kan godt være, han går derned igen. Godt det. AVP er altid godt. Det er bare lækkert. Det er dejligt nemt at ramme med. Altid. Og så one-hitter det altid, så skal man ikke være bekymret for det. Og ikke altid. Booster du igen? Hvis man har en no-scope dem i foden, så dør de ikke. Nej, men det gør de heller ikke, hvis du sniper dem i foden. Nej. Jeg skal eddermame have lidt liv. Det er kun hvis det er no-scope. Nej, men det var bare mere, fordi det gjorde i sidste dag. Ja, det Ja, det var uheldigt. er kun med no-scope. Nej, men det var bare derfor, jeg sagde det. Pas på, Emma, han kan være derom. Jeg nader. Oh my god, hvad laver jeg? Please fucking... jeg spiller lort. Godt, Jeg Emma. bliver opvarmet. Der er en mere, han har fandme sagt, han kigger frem nu. Hvor han Ja, er? der er 2 af. Så der er- Mathias, der er- hjælp mig bagfra. Dernede. Mathias, der- ikke straight! Der er der, ja. Derinde. Ja. Der er 3 af. Emma, hvorfor gik du midt igen? Det er ikke. Det er bedre at gå med os andre, jo. Du burde bare save den. Emma. Nu har jeg din AVP, nu ved jeg, der kommer en med den vej. Men hvordan fanden kan han altid være der, inden vi kommer derover, Emma? Det forstår jeg ikke helt. Det må være, Jeg køber fordi han har jeg et køber setup AV på. eller Eko. Det er stemt Ja, fedt. ja. Så penge til en AVP, så køber jeg AVP. Ja. Jeg går en anden vej, Emma. Jeg skal have ham der midt nu. Eller A nu, jeg fucking Jeg backer over dig. Han kommer. Jeg er en der med mig. Jeg flasher måske igen med Thijs. Det er ikke mig, der er lille.
En vandt. Emma, hvorfor smed du bomben? Ja, fordi den ligger lige derhen. Der kommer en midt. Okay, jeg holder. Gør det. Okay, der er en over ved truck. Hvor fuck stod han? Der. Der kommer en enten fra BA. Eller fra CTA. Eller fra midt af, det ved jeg ikke. Det kan jeg ikke svare på. Åh, kom nu ud! Stop bare! Kom til ham bagfra mig. Sådan. Tag en. Fed. Det tager alt for lang tid om at komme ud. Vi trader Emma og jeg er helt ned den anden her nu. Nej, det er præcis. Jeg køber bare selv ting. Wow. Orange Okay. boost. Okay. Går vi af igen, eller hvad? Det ved jeg ikke, det bestemmer jeg lidt selv. Jeg ved bare, jeg holder de her. Bare sjovt. Bare sjovt, at dør derinde. Kom nu. Mathias. Hvor blev jeg skudt fra? Det ved jeg sgu ikke, hvor stod du henne? Jeg stod ude i T, der lige her. Derfra. Fuck fandme, så nem at ramme. Okay, der er tre B hedder det. Ja, det er klart, de vil have på. Hvem er bak? Jeg flasher, så løber du. Ser du klar? Han er op. Nej, jeg flasher ikke. Jeg venter til, om der kommer en mere. Der kommer måske en mere i. Ham tager du så. Nej. Jeg tror, de sidste to er B. Jamen, der er side. en A, og så er der en B i hvert fald. Nej, for de har bomben. Ja, derfor kan han Det var- sgu stadig godt være A, Mathias. Det var der, han var sidst. Mathias, han er op on side. Onside. Har han over på side? Er der ikke nogen, der har granater? Nej. Mathias, hvis jeg... Han sidder bare og kigger derinde i døren. Du er nødt til at hjælpe ham med. Mathias, det var et, der Ja, kom igen, ven. Kom igen, list. Var det der var igen vendt? Ja, det var et, Ja, og så flash ham, og så stormer I bare begge to. Nu! Ej! Hvordan kunne du miste... Der er sin main. Bag dig. En main. Det der, det var fandme pinligt, det der. Det er uheldigt. Nu så skal man bare lade være med at skynde sig så meget. Så rush him bare. Kom. Ja, men du havde jo ikke skyndt dig ved at skyde ham jo. Han var blindet. Du kunne sagtens til noget af det. Måske der... Hvad fuck? Nå. Og vi ved, de kan godt lide at rush jer. Jeg går op i Squeaky. Jeg går sammen med dig. Så bare vent på en rush. Bare sneak. Kom. Først. Pøbel, han er op. Bagfra. Hit 68. Jeg tager den bagfra. Han er derinde. Der er en bag dig, Sepp. Åh, please. Det kan han have. Åh, men ved du hvad? Det er jo den fucking åndssvagt. Fucking taget fra begge sider af. Jeg kan droppe en Galil. Bare kom med den. Jeg kører Ego. Det er sidste runde. Ja, hvad så? Det er lige meget, vi fører. Det går nok. Nej, ja. Prøv at se, om jeg ikke får nogle kisser Kigger alligevel. med et børn. Efas før du har bomben. Det ved jeg godt. Okay. Ja, han rusher kunne mig. få mig headshot der? Hvordan kunne han det? Der kommer en bagfra. Hey, pas på, der er en Squeaky. Hvad laver du, Mathias? Jeg dækker E. Der kommer nogen fra Hvordan kunne han få mig der, virkelig? Der kommer en i dag nu.
kommer en forvent. Ja, Mathias han ikke er i nærheden af dig. Gå over til ham. Eller jeg tager dem bagfra. Og midt! Der var en der. Ah, det er okay. Kom nu, Mathias, skynd dig lidt. Godt spil. Sky. Der kommer en der. Nice, Mathias. Godt spil. Bagfra. Ikke peek. Bare vent på ham. Bare vent på ham. Han ser Sky. Altså, der Godt. Sygt. Минус 99. GG. One headshot. Det er heldigt. Good game. Good half. 99. B. I go B2 with Fluffy. Russian guy, go meet there. I go A. Sepp, hvor går du hen i midten? Jeg holder bare main. Så lad dør. Все на, пошли. А, Okay, A, drenge. Please English. De er alle sammen af. We don't understand Russian. En med. En midt. Kommer. Jeg er nødt til at tage den for mig. Mathias, jeg går. Godt. Fucking V. Det er teknik, de dumme bøsser. Fucking force fight. Ja, der. Kom nu, Mathias, du er nødt til at gå. Han er skadet 75. Der er hurtigt. Fuse. Den når du. Du kan godt nå det. Godt, guys. Fuck, jeg har en god score. 6-12. 5 ekstrem. 11-4-12. Går heller ikke så godt for mig. Det er også kun til 2, så det går Altså, nok. jeg klager ikke. Emma, hvorfor køber du ikke en Cyrex? Mathias, du... Hvorfor køber du ikke en Cyrex? Mathias, Jeg ved lige ved. Nej, vi køber ikke AVP for anden runde. Ja, nok. Nej, det ved jeg godt, min... Hvad med en Masterpiece? Mathias, det er for dyr. Sepp, du kan godt huske det, vi... Mathias, du kan godt huske det, vi gjorde sidste gang. Det gør vi igen. Men jeg har ingen smokes den her gang lige nu. Ja. Okay. all mid. Kommer med. Ja. Skal du push mig væk? De er vent. Mathias, de hen? sende. Resten går af. Jamen, vi har bomben. Seb, kom tilbage. Jeg ved ikke, hvad det er. Mathias, bare... jeg har den her. Der er sgu da ikke nogen, hvad snakker I om? Nå, men vi har bomben. Det var derfor. Ja, det er flot. Wow, han er på side! Mathias. Ham der kunne jeg sgu ikke se. Han hoppede igennem Sky og sådan noget. Det ved jeg ikke, men han har i hvert fald ikke været han kom i hvert fald ikke forventet af. Nej. Vi gør det samme igen. Det går sgu ikke for godt. Let's move out. Deploying flashbang. Laying down smoke. Bare lad være peak, Mathias. Ja, det var heller ikke det. Jeg hører. Men. Kom on. Mathias, boost mig. Ja. Hvis på for squeaky af mig. Venstre. Jeg flasher. Jeg skal stakke bomben, den ligger lige der. Jeg tænker, din flash. Squeaky. Grenade out. Ja, fandme nok. Throwing. Nej, pas på, Sepp! Det er det der med at springe en bombe lige før en anden går ind. Jeg havde kastet, for fanden. Jamen fanden, mand. Holy god. Du ramte ham alligevel ikke med Ikke, den. kan jeg få AK? Nej. Så kan jeg gå bort på dig, hvis det er. Jamen, jeg skal ikke bruge AVP lige her på CT, det kan jeg ikke finde ud af.
Mig og Mathias har en speciel taktik, den virker. Let's go, people. Der er der ingen, der har fanget sig i den endnu, vel, Mathias? Nej, ikke nu. Der er ikke nogen, der ved, hvad vi gør endnu på A, B. Flashbang. Oh shit! Throwing grenade. Der kommer en der. Der er en event, der er en event. Jeg. Mathias, de har derinde. Der er ikke nogen event. Nej, men han er død. Oh my god. Nice. Han er ikke Mathias. Fræk. Ha, den var god, den der. Headshotter han. Træls. Mathias, Ja, han skød ikke en gang efter mig. Han skød fucking efter jer. Eller efter dig, Mathias, så ramte han mig Ej, headshot. så køber jeg en P90. Hvorfor fuck vil du overhovedet have, ikke? Værsgo, bare byt. Ja, det er fint. Er du ikke bedre med M4? Hej, sgu da. Jeg kan slet ikke ramme med M4 her for tiden. Jeg tror bare, du skal holde dig til AVP. Hold kæft. Throwing flashbang. Så er der en, der inviterer mig til at spille. Det kan jeg godt nok ikke lige nu. Laying down smoke. Oh, Grenade out. Mathias, pust mig. Flashbang. kom og fucking ved du. Emma, hold her, Emma. Hold her, der er lige flash. Jeg kan nok. Det er nok hjælp. Smoke. Ja, de kommer op til dig nu. Okay, de er main. Jeg kommer. Fire in the hole. Der kommer en dår. Kom nu! Fucking skader om dig en midt. Throwing fire. Oh my god. Fucking P5 spray OP, man. Ham Deploying der hedder flashbang. Hard, ham kan jeg simpelthen. Som virkelig han rammer. Han er fucking lucky shot. Throwing flashbang. Jamen, han sprayede mig bare med P5, så headshot. Kom Mathias, bare rus. Det var heldigt det der. Hey, Han teamnettede ham. Vi har pengene til at købe, så hvorfor ikke bare prøve? Han er ikke. nej. Prøv Mathias, løb fremad. Kom igen. Du har en P5, det er bare spray for the win. Og ja, vi har penge til det, jeg har kun 2.000. Ja, Mathias. Jeg har Jo, 14.000. Mathias, nok til at Jeg droppe kan dig prøve. selv. Og jeg kan prøve op med det. Ja, bare gør det. Mathias, kan du købe en P90 til mig? Du kan sgu da godt selv købe. Det kan jeg godt, det er ligegyldigt. Er der andre, der har brug for drop? Jeg Jeg har har. masser af penge. Purple, I dropped behind you. Purple. Han havde også selv penge til at købe. Jamen, han købte bare en deagle. Han havde 5.000. Throwing smoke. Han rusher. Okay, de kom... Mathias, bare hold. Hvorhen er de? Der er en af, fordi at Purple han rusher frem, så... Wow, Purple. Jeg er bare... Jeg er sgu af, og jeg kan bare ikke se noget. De kommer med en. Gør det. Tror jeg kan høre dem. Jeg kan se en i hvert fald. Der er en. Ja, der er en. Jeg løber. De er stadig main. To af dem. En bump dropped. Jeg fik den ikke. Super. Jeg tager lige en AK. Purple, do you not understand English? Her, step. Nå, Jeg nåede det ikke. jeg har en til dig. Her. Russian guy, do you understand English? Du gør. Højst sandsynligt, ja. Der er en lille sauce til dig. Jeg skyder dig med den, jeg gør. Let's go. Godt. Wow, 15 liv, seriøst? Jeg troede den Nej, one det er 17, hittede. du havde. Nå, okay, du havde 17. Laying down smoke. Jeg Åh, shit. Har du? Ja. Grenade out. Det er sgu dejligt. Flashbang. Bump mig B. Flashbang. Vent, Mathias. Bump mig B stadigvæk. Nej! For helvede, så begynder jeg at skyde efter ham der russeren. Fuck noget lort. Jamen, du skal til at få fingeren lidt ud. De er alle sammen inde på side. Ikke for hast. Throwing flashbang. Nej, men det går fandme langsomt, og alle dør rundt omkring dig. Jeg må Nå, kigge okay, nu fordi her. han vidste, at jeg kom der, eller hvad? Jeg kunne nok høre dig. Jeg er listet. Jeg er listet. Måske var han tæt på dig. Emma, save nu.
Og så giver du mig den der AVP, og så... Ind i spawn, ind i spawn, bare ind i spawn. Og så bare camp nede bag varevognen. Ja, og så peak med VP. Ej, bare camp. Bare Nej, camp. fordi de rusher ham. Jamen, de ved jo ikke, han sidder der. Jo, for de kan sgu da høre ham. Ja, det er jo klart, men hvis han nu ikke gik rundt, så ville de jo ikke opdage det, vel? Nå, men der var en bag ham. De ville nok heller ikke kigge. Nej, det var ikke. Jo, jeg kunne høre ham. Ja, ikke Det kunne lige efter. så godt være en, der gik ind til siden. Nå ja, ja. Gem dig. Du har lige afsløret dig selv. Han så ham. Gem mig, kan jeg få AVP'en? Jeg går med. Kan du droppe en M4 til mig så? Nej. Havde du råd til armor i? Ja. Russian guy, why don't you say you need drop, for fuck's sake? Ej, I can drop you all the time, but you're not just saying nothing. Just write in chat or something. den der sætning, gang. Tror de kommer med. Smoke. Wow, det var en dårlig smule. Jeg selv af. Jeg kommer. Der er flashbang B, der er Og flashbang der er B. en af. Der er Jeg kommer, jeg er på vej. Jeg løber så stærkt jeg kan. En eller anden rotator, de holder med. Jeg er på vej. Skal med alt, hvad jeg kan. men nu er de så overrundet mig. Jeg kommer. Det var det. Det er GG. Flot. Grenade out. Teamhold. Ja, altså, jeg er jo bare gået der, hvor jeg var hele tiden. Jamen, jeg kan det ikke gøre for, at russerne hele tiden ændrer sig. Og Der er en main. Sidste main. Sidste main. Throwing flashbang. Jeg flasher. Ja, det var han så ikke. Jeg manglede jo en til at holde døren, for helvede. GG. Og der klarede vi os alle sammen Nice meget work, godt. everyone. Okay. Ja. Det gjorde vi da. Sig mig, hvor lang tid går der, før jeg ranker op? Shit. Jeg har lige vundet 3. Nej, jeg skal drenge. Skal vi ikke tage en dust? Lem. Drenge, jeg lukker nu. Hvorfor? Jeg skal... Hvad skal du? Hvad skal du? Jeg bliver 16. Og hvad så? Jeg skal holde fødselsdag, så jeg skal op på værelsen med andet lort. Skal du ikke i skole? Jo. Jeg skal i skole til 12. Nå, vi ses. Eller bare nu, der vi skal i skole hele tiden. Vi Ja. ses. Fuck, Moin. jeg er fucking træt af skolen. Hold kæft, det er noget Ja. Skal vi tage en mere, eller hvad? Hvad er klokken? Og det var det game. Tak for White Star Dreamer. Vi ses senere. I må gerne like, hvis I vil. Lad være, hvis I ikke vil. Ses. Woo!